Hej, og velkommen til Aiken Gaming, og velkommen til en video på kanalen, og igen er tid til FIFA 23 Ultimate Team. Her forleden, der lavede min allersidste pack-åbning i FIFA 23. Og nu er vi simpelthen nået til den allersidste afsnit af FIFA Ultimate Team 23. Og ja, selvfølgelig, jeg tror måske mange af jer godt tænkt det. Forstår jeg godt hvorfor, men ja, sidste episode blev simpelthen en video, hvor jeg fremviser mit hold, hvordan, altså det endelige hold. Så ja, når jeg trykker på den her knap, så kommer vi ind, hvor vi kan se holdet. Bang! Så ja, jeg vil forsøge at præsentere nogle af spillerne. Så ja, her på venstre ving, der har vi Moussa Diaby. Se. Derfor er han god. Ja. Og så har prøv at se, hvor mange frække afleveringer. Han har bare det hele. Så ja. Det var Diaby. På højre ving, der har vi Lionel Messi. Ja. Yeah. Han har 99 i alle afleveringsstats. Fremragende skud. Egentlig er sortig. Angerne Messi dribler. 99 i dribling. Han er bare også et kort, man skal holde øje med. På center forward har jeg været det. Christoffer Nkunku. Så beskiftede jeg til Chelsea og dynamiske duer med Diaby, så man ikke spiller i den samme klub. Diaby, der spiller i Aston Villa, og Nkunku, der spiller i Chelsea. Og 99 i dribling, 99 i hurtighed. Der er rigtig mange spillere, der har det. Men han har den på den gode måde, og han er i en målmaskine. Han har scoret 5 mål og lavet 3. Nej, han har scoret 5 mål og lavet 6 assist. I 3 kamp. Det er lunt. Så har vi Claudio Marquinhos. Nej, Marquinhos. Som er fuldt i celte. 98. Og ja, jeg fik af min playback, tror jeg, jeg kan huske. Og jeg ser klippet ind i en min video. Jeg har faktisk glemt for en. Og han er også bare en fremragende midtbanespiller, som gør noget, som giver noget en vild dynamik. På den anden centermidt, der har vi Kevin De Bruyne, 99. Ham fik jeg her forleden. Han har spillet 4 kampe, scoret 7 mål og lavet 11 assist. What a player. Så har vi her på center defensiv midt, Sergio Busquets, Burgos. Spillet én kamp. Det forstår jeg ikke. Jeg føler, jeg har spillet flere kampe med Busquets, men der står åbenbart kun én kamp. Men han er bare god. Ja. Men han er bare en god forsvarsspiller. Så har vi Jordi Alba her på venstre bakken. Fremragende stats. Har lavet 11 kampe og fået én assist ud af det. Også kom til en som Jami sammen med Messi. Så har vi Lucio her på centerbakken. Har fået dem 2 gange. Spillet én kamp. Gjorde ikke det så meget. Og så har vi Ruben Dias her. Ruben Santos Gato Elvis Dias. Og han har spillet 12 kampe og ikke fået noget ud af dem desværre. Men han har været fremragende. Kan jeg lige så godt sige. Og det er også nogle fine stats der. Så har vi på højrebakken Florenzi, som normalt spiller center midt, men kunne spille højreback, og derfor kunne vi få Sahar væk efter virkelig lang tid, og det var bare irriterende at have en lille 93'er, som ødelagde et hold. Han er fremragende til at drible, afleveringer, hurtighed, fysik. Skud, han er faktisk god til det hele. Forsvarsspil.
Og så på mål har vi, for det ikke skal være løgn. Hvad er det? Gianluigi Donnarumma. Han har 99 i springkraft og i reflekser. 77 i hurtighed. Og normale målmænd, de har måske sådan op i 40'erne eller 50'erne i hurtighed. 77, det er altså rigtig hurtigt. Og et fremragende spark. Håndtering også. Positionen, der er han bare helt fremragende. Altså han ved, når han skal... Ja, han løber ud af målet, når det er den rigtige timing, og han søger indlæggende. Så en fremragende målmand. Som træner har jeg... reserven har vi Alisson, Rashford, Bruno Fernandes, Abedi, Pelé og Ginola. Ginola, som for, han er bare god at have. Abedi, Pelé, det er lidt det samme. Bruno Fernandes, det er bare et lunt kort, det her. Rashford, han har haft en fremragende sæson. Altså, mega god aspekt. Og Alisson for ratingen, for lige at presse den lidt op. Og så har vi så på udskiftebænken Pelé, Cordoba, Van Dijk, Del Piero, Vinicius, Ødegaard, Gabriel Jesus. Ja, de her to Arsenal-duer. Ødegaard, som jeg lavede en SBC, og Jesus, som jeg pakkede. Jeg kan faktisk godt lide Jesus' billede. Jeg synes, det er meget sådan fedt. Og Ødegaard, som bare... Det er også bare lidt for væk, men også fordi... Jeg tror, hvis man havde potentiale i ham, så tror jeg faktisk, at han ville være god. Men så kun spille en kamp, fordi jeg ikke er særlig glad for indskift. Så er Vinicius Junior, som har spillet 30 kamp, scoret 47 mål og har lavet 22 assist. Men det kan man godt se på billedet der. Han er 5-star. Det er der. Altså, de er jo fuldstændig vanvittige. Og så har vi Del Piero, som jeg lavede i en SPC efter 16. Og han har... spillet 20 kampe, lavet 33 mål og 19 assist. Også 5-star, lækker spiller. Da Shapeshifter kom ud, så kan jeg huske, jeg tror aldrig, jeg vil få Van Dijk. Det tror jeg heller ikke, jeg vil gøre, når FIFA er slut. Eller, ja, det er jo faktisk FIFA, der er slut nu. Vi kommer ind i AFC. Og så, Van Dijk kan bare sådan, jeg vil bare gerne have ham, fordi det er en fed rating. Ikke den bedste position af alle, men ja. Så har vi Cordoba. Hans normale, hvad er det, held er god, og den er kun 89, den har 97. Så derfor så skal den jo nærmest bare være god. Han har desværre kun spillet 0 kamp. Og det er fordi, vi har pakket ham 2 gange. Og så har jeg brugt den ene SPC. Også bare en god spiller at have. Så er Pelé, som er pakket. Og dengang jeg fik ham, der var han FIFAs bedste spiller. Nu er der rigtig mange 99'er. Og han er bare the legend, og derfor skulle man bare have ham. Lige når vi tjekker på gode spillere, så kan vi lige sige, hvad er den bedste spiller? Jeg vidste, det er Matheus. Så er Pelé som nummer 2, som jeg selv har. Og så er der Donnarumma, som jeg også har. Så Neymar, som jeg håbede, jeg kunne få, det fik jeg så desværre ikke. Så er der Diaby, som jeg også har. Og Nkunku. Jeg har også Røn Messi. Og De Bruyne. Og så er det Del Piero. Og jeg skruer den lidt nedad. Så er Abedi, Pelé, Marquinhos, Alisson, Lucio, Jordi Alba, Van Dijk. Jeg har bare mange spillere, som er gode. Vinicius, Ødegaard. Rashford. Zidane. Det hele, det er bare godt at se på. Det er godt for øjnene. Så jeg håber, I glæder til IAFC 24. Og så ser vi, hvordan sæsonen bliver der.
Så husk at subscribe, hvis I ikke har gjort det. Vi jagter 1000. Og også lige like videoen, fordi det er jo som sagt den sidste episode. Og det vil bare være godt at slutte godt af. Med rigtig mange likes. Og rigtig mange subscribers. Så ja, vi ses egentlig bare i næste video. Hej. Glæd til IAFC 24. Farvel, FIFA 23.